Be strong. Be natural. We got all you need to be the best you can. All natural. Så er det update nummer 2. Sjovt nok fra en bil igen, men man skal jo nå det hele på den halve tid her. Og når man så også er gået i gang med verdens største udfordring, og gå igennem en forvandling og skifte livsstil, så bliver der altså bilen. Det håber jeg er okay med. Siden sidst der har jeg trænet, og som I kan læse her på bloggen, så har jeg et skarpt madprogram og et vældig planlagt træningsprogram af Henning fra Be Strong, og vi har jævnlig kontakt og er hele tiden heads up, hvis der skulle være et eller andet. Så så processen den er kommet godt fra start, og jeg er ved godt mod. Jeg synes selv, at der allerede er sket nogle små forandringer, og det er jeg naturligvis glad for. Jeg er også glad for, at vi har implementeret sådan en lille off-dag, så man stille og roligt kan nedtrappe fra den gamle livsstil til den nye livsstil. Men det er jo ikke meget, fordi det er jo nærmest en halv håndfuld af dage, jeg kan få lov til at strø ud som konfetti over en meget, meget lang periode, hvor jeg kan få lov til at hygge mig. Men nu hygger jeg mig også nu. Det er noget andet. Og for at være helt ærlig, så er jeg faktisk rigtig glad for det. Jeg synes, det er dejligt og motiverende, og når man lige kan hoppe i den der skjorte igen der, som man ikke troede, man kunne passe længere, så får man altså lige et ekstra smil på munden. Så der er kun lutter glade dage herfra. Så følg med her på bloggen, så får I et par updates i løbet af tiden. Og næste gang, så tror jeg, at det bliver fra træningscenteret. Kan I have det godt og god weekend. Vi ses. Hej. We got all you need to be the best you can, all natural.